Hej, jeg hedder Peter Lindholm. Jeg håber meget, at du vil stemme på mig, så jeg kan bevare min plads i Tryghedsgruppens repræsentantskab. Jeg føler en særlig forpligtelse, fordi jeg er det eneste siddende nordsjællandske repræsentantskabsmedlem, der stiller op. Derfor lover jeg dig, at en stemme på mig, det er en stemme for vores fælles nordsjællandske interesser. I repræsentantskabet er vi ikke bare Tryghedsgruppens øverste myndighed. Det er også blandt os, at nogle af bestyrelsesmedlemmerne til forsikringskoncernen Tryg vælges. Og så er det os, der udstikker retningslinjerne for og er med til at uddele donationerne fra Trygfonden. De seneste par år er det blevet til 550 millioner kroner om året. Det vil jeg gerne være med til at bevare og forsvare, for det gør en forskel. Lad os prøve at kigge på nogle af de projekter, som vi de senere år har støttet. Er du også mere tryg, når du ser sådan en her, eller en af vores redningsstationer, når du eller dine børn færdes ved vandet? Har du eller en af dine nærmeste været udsat for hjertestop, eller måske været vidne til det? Og var sådan en hjertestarter her, som jeg har været med til at sætte op i Fredensborg Boldklub, med til at hjælpe? Eller kunne den måske have været med til at hjælpe? Eller den her i Frederiksværk. Eller synes du også, at sådan en cykelhjelm her, den hører hjemme på hovedet af sådan en som min søn Mads her? Har du fundet sympati for et af de projekter, vi lige har gennemgået? Eller måske et af de mange andre, som Trygfonden hver år støtter? Eller er du i virkeligheden bare mest interesseret i at få de bedst mulige forsikringer til den billigste mulige pris, enten i Tryg eller i Nordea Liv og Pension? Så håber jeg, at du vil støtte mig og støtte min kamp for de bedste forsikringer og den bedste støtte i Trygfonden. Så jeg håber, at du vil gå ud til din postkasse den 20. januar, finde valgmaterialet frem og få stemt. Det vigtigste er, at du husker at stemme. Tak for din støtte.